vædder. Så blev det marts måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til vædder, sol, måne og ascendant. Og hvad betyder det så? Jamen det kan du så læse i teksten nedenunder for at finde ud af. Jeg vil altid anbefale dig at se dit måne og ascendant-tegn, fordi i nogle måneder, der vil det altså passe bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så lad os komme ud til din læsning. For det første, så har jeg lyst til at sige til dig, at energierne omkring dig er enormt stærke. Du er virkelig i kontakt med universet, med englene, med alle de energier, der er omkring dig. Det kan være en afdød slægtning, som simpelthen i den grad skubber dig videre, hjælper dig videre her i marts måned. Men der er i hvert fald enorme stærke energier omkring dig, og du er modtagelig for dem. Dit syvende sakra, kronesakra, er bare in the flow, altså keep on coming, fordi det er virkelig, virkelig lækkert. Nå, men så til de lidt tungere energier, fordi der er altså også noget med noget konflikt. Der er en konflikt mellem dig og et andet menneske, hvor kommunikationen i den grad er blevet gradbøjet, gået forbi hinanden. Der er sket eksplosioner, og noget står simpelthen ikke til at redde igen. Altså, nogle gange så får vi kastet lidt for meget med tallerkenen, og så kan vi bare ikke reparere skårene igen. Og det ser jeg altså lidt i det her tilfælde. Og det er enormt svært at få balance i den her miskommunikation igen. Det bringer dig lidt i en lidt dum situation, fordi umiddelbart har jeg lyst til at sige, at den her konflikt ikke nødvendigvis er sket her i marts måned, at den har været sket, måske i februar, måske i januar. Det er ikke så væsentligt, hvornår den er sket, men der er forsøgt at lave noget lappeløsning, men det har bare ikke. Det er ikke rigtig fungeret. Altså, gummibåden, den er bare punkteret, og I kan lappe og lappe og lappe, men der er bare snart ikke flere pladser at lappe af. Altså, så er du nødt til at anskaffe dig en ny redningsbåd. Og det er lidt svært, og det sætter dig altså i en situation, hvor det er lidt svært at komme videre. Når vi har den hængte mand, som du har fået her for marts måned, så sidder vi fast i en situation, og før vi er klar til at fordøje det, der er sket, rent ud sagt, før kan vi ikke komme ud af den her position, som den hængte mand hænger i. Der er noget, du skal have belyst, der er noget, du skal have fordøjet, men umiddelbart har jeg det som om, at du egentlig godt er klar over, hvilken retning du skal gå. Det er bare det der med at stole på dig selv. Stole på, at du rent faktisk godt kan komme ud af det her stærk. Og du er i en kæmpe udvikling, hvor du blomstrer som en lille sol. Altså, det er marts måneden bliver måneden, hvor tingene bliver lidt vendt på hovedet. Og det ser jeg altså som en positiv ting i dit tilfælde. Du har fået mønternes dronning, og hun er enormt stærk. Altså. Og hun ved lige præcis, hvordan hun skal spille hendes kort.
hvordan hun skal lave hendes move, og hvornår hun skal lave hendes kvindelist, for at opnå størst mulig gevinst. Og gevinst i det her tilfælde, det er både økonomisk gevinst, men det er i den grad også menneskelig gevinst, i forhold til, hvad der bringer dig størst vækst. Så er det også det her med at i stedet for at fare videre og allerede have smækket døren, inden den egentlig er lukket, så være i kaoset. Fordi i det her kaos, der ser du, altså der, det lyder måske mærkeligt, men der er der altså en form for grounding, jordforbindelse. Det er som om, du får en anden kontrol over dine energier. Men der er nye begyndelser. Du har både fået, stavenes S, og stave handler om at få jordforbindelse. Og så har du fået mønternes S. Så der er i den grad nye begyndelser til dig. Der er noget med, og det er lidt temaet her for marts måned, for mange tegn. Det her med at få smidt gamle laster. Få lukket gamle døre, eller få åbne gamle lukkede døre. jeg håber ikke, det er noget vrøvl, det jeg siger, men få forløsninger, vil jeg sige. Altså, alle mennesker har en bagage, og nogle ting er mere tung i den her bagage, end andet er. Og det er som om den her konflikt, som der er mellem dig og et andet menneske, et menneske, du holder af, er modsatte køn end dig. Det har ligesom fået en hel masse andre ting til at blusse op. Så den her proces handler altså også om at være i de her energier. Det lyder værre, end det er, vil jeg sige. For det er en enorm positiv proces for dig. Så jeg beklager, hvis jeg ikke er så god til at få det formidlet, fordi du er virkelig, virkelig stærk. Altså, og marts måned, det er altså den måned, hvor du får fældet de træer, der ikke hører til i din have længere, rent ud sagt. Får hævet det, der gør ondt, op med roden, og får det brændt på bålet, så det ikke fylder i din have, så du kan få plantet lige præcis de blomster, du gerne vil have, eller får lavet din have, som du gerne vil have det. Dit fundament, dit liv. Det er mønternes dronning, der hjælper dig med at få balance i de energier. Og det åbner op for en hel masse nye begyndelser. Men jeg ser altså først, de her nye begyndelser starter i april, måske endda maj måned for dig. Og det håber jeg giver mening for dig, kan jeg vide. Men der er virkelig vækst i udsigte for dig. Der er positive energier. Der er det her med at blomstre rent menneskeligt. Og det her med at være i følelserne. Både ved det positive og også de lidt mere tunge energier. For det er på tide, at du får lukket døren og får startet de her nye begyndelser. For nogle er der nyt arbejde på vej. Nyt, altså, jeg ved ikke hvorfor, jeg har lyst til at sige noget med kopimaskinen, så det er meget, så det kan godt være, at du sidder derude og tænker, ja, der var et eller andet med den kopimaskine, men jeg ser altså bare, at for nogen vedder, der er der altså, jeg ved ikke, om du bøvler med en kopimaskine, eller om kopimaskinen tager meget af din tid her i marts måned, det lyder helt fjollet, men måske du printer nogle billeder, nu er det jo trods alt snart konfirmationstid,
At det er på den måde, men der er altså noget med nogle kopier, der skal på plads. Gammel smerte bliver fordøjet, og kastet væk, kan man sige, så du kan få startet de her nye begyndelser, eller få pløjet dine marker, så du er klar til at plante, når plantesæsonen går i gang. Der er mange tanker, men jeg ser altså, det er konstruktivt, fordi du er i den her sorteringsrunde. Og fordi der også er så meget vejledning rent spirituelt, er du i besiddelse af hilende evner, eller har du noget med krystaller, så ser jeg det altså som ekstra stærkt. Altså, det er nærmest som om det fosser igennem dig. Og jeg har bare lyst til at sige, nyd det, så længe det varer. Intet er for evigt. Og så ser jeg altså også noget med nogle, altså, noget med en blomstrende økonomi, en forbedring rent økonomisk. Så der er måske du tager nogle ekstra vagter, men det kan altså også være, at du er lidt heldig med, det ved jeg ikke, at vinde et lille beløb på et skrabelod, eller ved at spille lotto, eller på en anden måde vinder en eller anden form for gevinst. Og det behøver ikke at være en økonomisk gevinst. Det kan også være et gavekort, eller en udflugt, eller et eller andet. Men på den måde bliver beriget, fordi du har vundet et eller andet. Altså. Så er der noget med en dagbog. Altså, enten så vil det være godt for dig at skrive dagbog, eller også vil det være godt at finde dine gamle dagbøger frem og få læst dem. Fordi det vil altså også hjælpe dig igennem den her proces. Så hvis ikke du skriver dagbog allerede, så er det måske en opfordring til at komme i gang. Skriver du dagbog, eller har du skrevet dagbog engang, så frem i gemmerne, ned i kælderen, eller hvor de befinder sig henne, og få set den udvikling, som du rent faktisk har opnået indtil dags dato, fordi du har brug for at se, altså sort på hvid, hvor langt du er kommet. Og det vil altså hjælpe dig, hvis det er, du sidder fast. Så vil jeg slutte af med at fortælle, hvilken krystal jeg har trukket til dig her for marts måned. Du har fået en opal. Giv dig selv lov til at lyse og skinne. Du bliver guidet til at være modig og vise din store personlighed til verden. Og selvfølgelig skal du vise din fantastiske personlighed til hele verden. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer mine opslag. Det betyder utrolig meget for mig, også selvom jeg ikke altid når at få svaret igen. Kontakt mig, hvis du ønsker en læsning, og ellers så ses vi i næste måned til endnu en læsning. Tak, fordi du fulgte med. Hej hej.